Ja, jeg glemte jo faktisk trænisserne i går. De her to fine trænisser. Det er jo stadigvæk det her med at få til at passe i forhold til skærmen. Den der skal drejes. Så kan vi ikke se ansigterne på dem. Så skal vi den vej hen. Det er det her med, at det modsatte er spejl. Det er faktisk meget, meget mærkeligt. Nå, men det her det er trænisser, og dem har er lavet op i familien Plum. Hannemor og Hannefar Plum, som var Lene og Asmus' reservebedste forældre. Og de har jo betydet rigtig meget for hele og alle sammen, lige mindst selvfølgelig for Lene og Asmus. Så de vil da gerne have at benytte lejligheden til at sende en helt speciel hilsen til alle i familien Plum. Til Hannemor, til Hannefar, til Lise og Henning og Jakob og Søren, til Hanne og Kåre og Mads og Malene, til Dorte og Søren og Frederik og Jens og Anne-Sophie. Ja. Og så var vi jo sådan rigtig, rigtig glædelig jul, og tak for alt indtil nu, og også et rigtig, rigtig godt nytår. Og så blev trænisserne sat helt på plads, og minder om mange gode stunder i mange, mange år. Siden Lene var helt lille, det er jo 30 år, eller noget af den stil. Ja, så er trænisserne også kommet frem. Så stopper vi her. Så. So.